Jeg spiser bare noget. Hej og velkommen til Gustav Gade og jegs disposition PBL 1 om grønne aktier på Nasdaq Copenhagen. Yes. Hvad forstås der ved grønne og sorte aktier? Hvilke virksomheder lever op til kravene? Okay. Så grønne aktier er aktier i virksomheder, der arbejder på deres bæredygtighed og har fokus på miljøvenlige løsninger. Så det kan være selskaber, som reducerer CO2-udledning ved at bruge vedvarende energi, som energi fra vindmøller, solceller og bølgeenergi osv. den vej. Så sorte aktier derimod er aktier i virksomheder, der tjener på at have en høj CO2-udledning eller belaste miljøet på andre måder. Eksempler på grønne aktier kan være Ørsted, Vestas og Tesla, og sorte aktier kan være som Mærsk, Shell og Volkswagen. Ja, perfekt. Rigtig godt. Okay, så hvordan kan man se i en virksomheds årsrapport, at virksomheden er grøn? Ja, man kan se, at en virksomhed er grøn ved at kigge på deres bæredygtigheds- eller ESG-afsnittet i årsrapporten. Her står der typisk oplysninger om CO2-udledning, energiforbrug og grønne aktiviteter. Derudover kan man se på nøgletal og mål for f.eks. reduktion af udledning eller brug af grøn energi. Hvis virksomheden også investerer i bæredygtige projekter eller har klare klimamål, kan det tyde på, at virksomheden arbejder med den grønne omstilling og derfor er en grøn aktie. Okay. Hvad forstås ved begrebet greenwashing, og hvorfor gør virksomheder det? Ja, så greenwashing det betyder altså, at virksomheder de prøver at være miljøvenlige mere end de egentlig er. Så det kan fx være gennem flotte reklamer eller grønne ord, som får det til at lyde som om, som de gør det mere for klimaet, end de faktisk gør. Så mange virksomheder de gør det for at få et bedre ry og tiltrække kunder eller investor, eller for at virke som om de lever op til kravene om bæredygtighed, selvom mest er for syns skyld. Ja, rigtig godt. perfekt. Godt. Så hvordan har kursudviklingen været på de grønne aktier i forhold til sorte aktier? Og hvis vi sammenligner de 3 største grønne virksomheder med de 3 største sorte virksomheder, hvordan ser det egentlig ud på en periode over 5 år, Gustav Gade? Ja, det skal jeg fortælle dig. Lige nu på Nasdaq Copenhagen er de største virksomheder Ørsted, Vestas og Novozymes. Samlet set har deres udvikling været negativ over de sidste 5 år. Jeg har kigget lidt nærmere på det og lavet nogle grafer ud fra nogle Excel-data, jeg har samlet. Må jeg se dem? Ja, det må du gerne. Så her har vi nogle grønne aktier på Nasdaq Copenhagen. Vi kan se her til venstre, der har vi Ørsted, og den er faldet ret meget. Og her på i midten, der har vi en, der hedder Novozymes, og den er kun faldet en lille bit smule. Det er ikke fordi den er faldet særlig meget, men den har været faldende mere, og så er den steget lidt og faldet igen. Og så til sidst har vi Vestas, og den er faldet rimelig meget over de sidste 5 år. I forhold så havde vi en artikel, som der var linket til i opgaven, hvor der stod, at den grønne aktiefest er sat på pause. Okay. Det var i 2021, og der kan vi se, at alle var faktisk på vej nedad, eller var ret langt nede i forhold til, hvad det ellers har været. Men han udtaler sig sådan her: det skyldes, at grønne aktier har været handlet højt i vejret, lyder det fra Jyske Banks chefstrategi. IB Fredslund Madsen artikel, den grønne aktiefest er sat på pause. Og det betyder det her, det er, at man nogle gange så overhyper man en aktie, og det gør man, hvis der er mange, der tror, at den kommer til at gå godt, så er der helt masse, der køber den, og det får simpelthen aktiekursen til at stige rigtig meget. Mere end den egentlig er, altså mere end den teoretiske værdi. Og så alt der sker de her fald, fordi at så den her boble, der er bygget op, den springer så, kan man sige. Er det godt eller dårligt? Ja, det er jo så dårligt den her situation for investorer, der har investeret. Så kan de godt have tabt en del penge, hvis de fx har investeret i Ørsted her. I starten så kunne de have mistet 88% af deres penge. Er det jo ikke godt? Det er ikke sandt. Nej. Ja. Nu kan vi se lidt på de sorte aktier. Ja, så har vi de sorte aktier her. De har generelt også været stigende faktisk, og der har vi Mærsk, FL Smith og Copenhagen Airports, hvilke alle sammen er sorte aktier. Vi ser, at Mærsk den har været mere op end den anden lige nu, men den er stadig stigende i forhold til for 5 år siden. Der har vi det her FL Smith, som er steget rigtig meget over de seneste år, og så Copenhagen Airports, der er også faldet, eller er den steget, mener jeg.
Så i det her 3 eksempler på de 3 største og de 3 mindste, der er de 3 sorte aktier på Nasdaq Copenhagen, de er alle sammen steget, og de 3 grønne er alle sammen faldet. Okay. Ja. Spændende. Meget spændende. Jeg troede det var omvendt, for at være helt ærlig. Ja, det troede jeg også, indtil jeg selv kiggede nærmere på det. Hvad tror du egentlig grunden er til, at folk de vælger stadig sorte aktier frem for... Ja, men det er fordi, de har produceret det her historiske, hvad kan man sige, afkast gennem de seneste mange år. Okay. Det har de grønne aktier ikke, det kan vi så se også på, at de var faldet ret meget i forhold til de sorte aktier. Ja. Så sorte aktier har generelt et historisk større afkast. Okay, rigtig godt. Grønne aktier. Rigtig godt. Ja. Hvilke nøgletal i virksomhedens regnskab kan forklare forskellen i afkast, når man kigger på forskellen mellem grønne og sorte aktier? Okay, så forskellen i afkast mellem grønne og sorte aktier kan ses i nogle centrale nøgletal i regnskabet. Så sorte virksomheder som olie- og gasselskaber har ofte en høj og stabil indtjening, som vi også så på graferne, og store cashflows og betaler højt udbytte, hvilket giver investorerne et højere afkast på kort sigt. Så grønne virksomheder har typisk lavere og mere svingende indtjening, og har investors overskud i vækst og betaler mindre udbytte, hvilket kan give lavere afkast, men større vækstpotentiale. Så sorte aktier har typisk en højere PE, hvilket viser, hvor meget virksomheden tjener per aktie. Okay, spændende. Ja, rigtig godt. Rigtig godt. Så i hvor høj grad kan man stole på, at virksomheder, der kalder sig grønne, faktisk er bæredygtige? Og hvilke konsekvenser kan det være for investornes tillid, når virksomheden greenwashing er set i nogle tilfælde? Ja, man kan ikke altid stole på, at en virksomhed, der kalder sig grøn, faktisk er bæredygtig. Nogle gør en indsats, mens andre bruger grønne budskaber mest som en markedsføring. Det kan skade investorernes tillid, hvis det viser sig, at virksomheden har overdrevet sine grønne tiltag. Når det sker, mister virksomheden troværdighed, og aktiekursen kan falde. Okay, så kan vi se et eksempel på greenwashing i 2025, da Volkswagen greenwashede de solgte dieselbiler, som sagde var miljøvenlige. De havde software, som snød nogle test. Ja, lige præcis. Det var et rigtig godt eksempel på greenwashing, som Volkswagen gjorde der i 2015. Har vi måske nogle danske, vi kan tage med? Kan du komme på nogen? Jeg kan ikke lige huske nogen. Ja, altså Arla, der var jo på et tidspunkt noget med noget Arla der, og nemlig.com, der også var noget med det der. Det er faktisk helt rigtigt. Ja, okay, rigtig godt. Hvordan vil den investeringskapital mellem grønne og sorte aktier sandsynligvis ændre sig de næste 5-10 år, og hvordan ser investeringskapitalen ud lige nu på Nasdaq Copenhagen? Vi tager udgangspunkt i de 5 største grønne virksomheder og sorte virksomheder. Ja, i de næste 5-10 år vil der være mere investeringskapital, sandsynligvis bevæge sig mod de grønne aktier. Og det skyldes blandt andet, at politiske krav og ny teknologi og et stigende fokus på bæredygtighed fra både investorer og samfundet. Så sorte aktier som olie- og gasselskaber vil stadig tiltrække kapital på grund af deres høje indtjening, men på længere sigt forventes interessen at falde i takt med, at verden bevæger sig væk fra fossile brændsler. Hvad kan du så sige om de største grønne virksomheder og deres udvikling de sidste 5 år? Okay, ja, så altså lige nu på Nasdaq Copenhagen er de største grønne virksomheder Ørsted, Vestas og Novo, og samlet set er deres udvikling negativ over de sidste 5 år, og jeg har kigget lidt nærmere på det. Ja, det er så det vi har vist tidligere, men hvordan tror du selv, at den kommer til at se ud for de 5 største virksomheder, grønne virksomheder over de næste mange år? Ja, altså jeg tror det vil gå godt. Altså der vil jo komme mere tillid i de her grønne aktier frem for de sorte, fordi vi jo bevæger os mere mod den her grønne omstilling, vi jo så meget snakker om her i Danmark. Ja. Hvilke problemer kan det have for sorte virksomheder? Ja, altså der bliver jo set lidt mere ned på sorte. Ikke at jeg tror, at de sorte aktier vil vil dø, men det vil helt klart det vil have en negativ påvirkning. Ja, nok ikke inden for de næste 5-10 år, men hvis vi ser på en endnu længere tidsperiode, så tror jeg,
vi som eksperter faktisk, at de sorte aktier vil være fuldstændig væk, altså de sorte virksomheder, og de alle sammen fundet løsninger til at komme videre. Præcis. Det var alt, vi havde at sige for vores BWL 1 om grønne aktier på Nasdaq Copenhagen. God dag. God dag.